Jeg går lige igennem jeres seler. Kontrollerer, at de sidder rigtigt. Spænder ordentligt til. Så når de seler kommer op, som de andre de har sprunget i, så spænder jeg ind i dem. Vi har sat herover. Og så kommer en lille sektion. Hvad så, Benjamin? Hvad? Er du ved at blive lidt nervøs nu? Ja, langt. Den er guldflæn til det hjem. Smøg. Jeg vil ikke smøge først. Ja, fedt. Der er 4 sprunget, så Jamen, jeg har ikke set det nu. Nej, men det er det, der er sjovt med det. Glæder du dig ikke? Ja, det er skide. Så er vi i hullet. Så skal det forestille den plade, I står på. Den her. Stiller I ud. Tørspidsen ud over kanten. Tag fat. Krydser armen. Tag fat i ærmene. Hen ned til brystet. 3 minutter, der er du der. Jeg håber virkelig, jeg har en. Tager du bare fat Ja. i ærmerne. Kryds ærmerne. Og så går vi tilbage igen. Kryds armene. Og tilbage igen. Og Stephanie, du får lov at starte den her runde. Ja, det er så ikke, det kommer i klemme. Ja, så stiller du dig ud. Lige tørspidsen ud over kanten. Ja. Så krydser du armene. Tager fat i ærmene. Hovedet ned til brystet. Er du klar? Nej. Er du klar? Ja, okay. Go! Sådan, cirka sådan her. Ja. Og hvad så? Så krydser du armen. Pænt ned til brystet. Og så går vi lige tilbage igen. Nu er den faktisk 0-0. 110. Ej, nu. Cirka 200 på Karina. Cirka død. 150. 150 på Katrine. 130. Og 130 på Min kan ikke Benjamin. måles, den står 0. Du kan se dit modige blik. Jeg synes, det er godt, Katrine. Kryds armen. Tag fat i ærmene. Pænt ned til brystet. Er du klar? Nej. Er du klar? Ja. Go! Mega godt. Situationen tror jeg, at det er jeg ikke troet. Jeg kan slet ikke gjort det. Ja, du er ikke så bange. Her, Bjørn. Langt troede jeg ikke. Hvad med Anne-Marie? Frygter du lidt? Du skal kigge på kameraet. Jeg kan da bare se, hvor langt der er. Har fat i den. Ja. Så kryds armen. Du kan godt lige tage et skridt længere, eller lige tage et halvt skridt længere ud. Kryds armen. Ja. Hen ned til brystet. Er du klar? Ja. Go! Er du klar? Nej. Er du klar? Ja. Go! Må man ikke holde selerne? Nej, du kan ikke holde i selerne. Tag fat i armene. Nu skal de have noget ud af. Hen ned til brystet. Er du klar? Nej. Jeg gør ikke noget, før du er klar. Okay. Jeg er klar. Er du klar? Ja. Go! Yes. Kryds armene. Tag fat i armene. Hen ned i brystet. Ja. Er du klar? Ja. Go! Nej, jeg glemte at filme. Fuck. Nedtur. Springtårn. Der er kun én vej ud. Det er den vej. Det er du stil. Jeg er næsten upassende. Du kan gerne holde fast i kant. Lige sprede benet lidt. Kryds armen. Tag fat. Hold fast i armen. Ja, men. Ja. Hen ned til brystet. Er du klar? Ja. Go! Den fik et rigtig godt kort. Ja. Det var fordi han hoppede. Ja. Ja, langt. Kryds armen. Hen ned til brystet. Træk det tilbage.
Er du klar til? Yes. 81. Træk ud til kanten. 81. Ja. Du trækker også lige spring. 106 nu, jeg tror man på 114, der står derude. 114 og tøffen. 100. Ja. Trækker frem. Ja. Tag fat i armene. Hold fast i armene. Nej, i armene. Kryds armene og hold fast i armene. Okay. Hagen ned til brystet. Hagen ned til brystet. Hagen, ja. Er klar? Ja. Go! Det var ikke et hop, det der. Så er det her, Frederik. Kryds armene. Hold fast. Ja. Hagen ned til brystet. Er klar? Ja. Er du klar? Ja. Go! Så ryger. Ej, nu gik du på fod, hvad er nu det? Du starter bare. Lav lige. Så er det sgu undertegnets tur. Så er du til kanten. Så holder du godt fast omkring det hele. Ja. Hagen ned til brystet. Er du klar? Ja. Go! Hello. Jeg styrer herovre der. Ja, det styrer jeg jo ikke. Jeg hænger bare. Hænger det her på sådan